sejler flyt på tipflappen, men hvor vi sejler lige. Det siger du! Ah, men på min ryg! Det er sgu da ikke min ryg, jeg er fat i. Der er laks, for helvede. Gå op. Der er to laks. Der er dobbelthug. Er det rigtigt? Ja, den der. Har vi haft den, har jeg haft fat i? Ja, den har jeg haft fat i. Den har jeg ikke. Det er dobbelthug, mand. Er din? Vi har hævet klumperne og røg havn. Okay, ja, vi bliver lidt ude. Jeg tror, du skal... Ja, Tom, kan du lige tage noget andet der? Er der stadig laks på den der? Ja, det tror jeg da også, der er på den anden. Jeg tror bare ikke, den er ret stor, den der. Har du markeret området? Nej. Du kan lige gå ind og trykke, hvis du gider. Ja, det er det, den er. Du prøver bare på fladet. Jo, der er stadig fisk på den her. Der er stadig fisk, den er lige der bagved. Se. Kraftigt. Ja. Nå, men begynd du at fight den der. Fordi ja, dem derude lader vi bare stå. Ja. Tænker jeg. Nå, men det var da godt med dobbelthug, ligesom jeg har gået og sagt til Jannik, vi aldrig fik dobbelthug. Jeg rydder lige dem her over også. Jeg rydder den her. Jamen, din er mega tæt på, så jeg tror ikke, det er noget problem.
Ja, prøv lige en gang mere. Ja, det er sgu da noget lort. Ja. Det er nok den anden vej. Skal jeg se den anden også? Ja, vent lidt. Sådan, så er den fri. Men se om du kan... Ja, det ved jeg sgu ikke. Det kan du så ikke komme til at presse den herover. Vel? Ja. Så kan du ikke komme til at presse den herover, vel? Hvad siger du? Det er så behøver du ikke trække længere, så bare træk den deroppe af. Ja. Nej, vent lidt. Det er en fin 4-5 kilos, tror jeg. Sådan det er. Sådan det. Sådan jo havde det. Og hvad er den taget? Tove og Tobi? Ej, se nu, mor. Nej. Ja. Leger du lidt med den? Ja. Så. Ja, den er bare helt ind i kæften på den, kunne jeg godt se. Er det ikke sådan 3-4 kilos, ligesom sidste gang der? Åh, oh, nu er det stig. Ja, ved du hvad? Det skal ikke. Det var den der over gik, ikke også? Jo. Og jeg kunne se det. Den kunne ikke hive den ud af klemmen, men den stod og gjorde sådan. Tænkte, der er fisk på. Nu slog jeg lige knaren fra, så tog jeg den lige ud, så skulle jeg lige mærke, at der var fisk. Så var der fisk, så tænkte jeg, nu skal han kraftede mig have. Jeg kommer ind derovre. Ja. Så ligger vi den herovre. Jeg tror, det er en samme størrelse. Jeg tror ikke din linetæller her den virker, eller du har sat den rigtigt, for den står på 115 fod, men det virker da som om den er lige hernede. Den kommer lige der. Ja. Det gør lige så før, at du ja. Går bare bagover. Nej, hvad helvede er det der? Nå, vi har noget andet med. Det er derfor. Jeg tænker, har vi fanget en sild? Den kæmper rimelig godt. Men nu er problemet bare... Så altså, du må bare klikke den af, eller hvad du nu kan. Ved du hvad, her? Ja, vi... Hvad er det for en line, den har? Det er den her. Vi ser, om vi kan håndlange den. Håndlande den. Er du klar med nettet? Ja. Pas med dine fingre, hvor du ikke har handsker. Nej. Sikker? Ja. Så, vent lidt.
Det er alternativt, det her. Men vi får aldrig kludret det andet deroppe, jo. Det kan godt være, det er noget lort, det her, den kommer der. Ja. Er klar? Det skal nok gå stærkt, det her. Yes! Det er endelig, vi har 5 minutter. Ej, det er det ikke. Hold nu kæft, mand. Tobi kommer, Tobi kommer. Hold nu kæft, mand. Det er jo en stor Tobi, den der, den har taget, ikke? Jo. Så det var en lille Tobi og en stor Tobi. Åh, men smukt, det der. Ej, hvor var det godt, mand. Ej. Seks et halvt, syv. Fedt nok. Så er nu turen reddet, ikke? Så kom Emilie på tavlen med et dobbelthug, en 3,5 og en 7'er. Taget på Tobi Kover 30 grams og Tobi Kover 60 grams. Tobi. Tillykke med det, det ved jeg med med fedt, inden du kører hjem. Ja, tak. Skal du have hjælp med det der? Nej, jeg har. Og så håndlanding. Ja, så håndlanding, mand. Status for i dag, Per? Status for i dag, det er, at vi har haft en fantastisk dag, vil jeg sige. Med helt fladt vand. 2 laks i båden. En hvad blev vi enige om? En 8 kilo. Ja. Og en 4 kilo, næsten. Ja. 3 eller andet. 4 kilo og 7,5, tror jeg. Ja. Ja. Helt fantastisk lodninger sydpå. Men ingen kontakt eller noget. Nej. Men det, jeg har aldrig nogensinde set så god ladning. Nej, det var helt vildt. Det var det godt nok. Så fik vi et dobbelthug på de 2 fisk der. Ja. Jeg blev væk af et ubehageligt horn. Ja, et toghorn. I bogstaveligt fortalt. Ja. Klokken er nu 18, og vi drager hjem. Ja, skal vi se, om vi kan nå ind foran stenalejen. Shoot. Er der overhovedet nogle trollingfiskere herude stadig? Jeg tror, vi er ved at være det sidste. Jo. Tobi. Kover, ja. Har slået til igen i dag i 60 grams og i 30 grams. Ja. Det er jo vildt. Hændelsvis på den øverste, på ringen. Og en på plæneborg. Det var der en blybelastning foran? Nej, det var, det var fri. Det var fri. Eller ubelastet, ja. Belastet. 30 grams. Så vi kover.
vi sætter kursen. Den er sat. Der har været tidligt inden at køre hjem, hva'? Det må man sige. Der er tre trailere tilbage deroppe. Ja. De er hjemme her aftensmad. Ja. Det tror jeg, det er der, det ligger. Ja, og så er de ikke fanget noget hele dagen. Så er de blevet ked af det. Så er de blevet nok, og så har de tænkt, nu vil der være nok. Nu kører jeg hjem og få mig en nakkedreng med blød løg. Nu kører jeg hjem og få mig en nakkedreng med blød løg. Kan du fandme være nok? Ja. Er du fat? Ja. Hva? Ja, ja. Nå, fantastisk sejl. Skal jeg hjælpe dig? Jeg var ikke sygt godt sejl. Ja, okay. Jeg lukker. Så op i din side først. Det er skubbet så hårdt, så du røg balen igen. Øj, jeg har fået solen lige smadret på lunden. Så er vi i havn? Nej, dog ikke. Men jeg har fået mere sol her, end jeg har fået i Egypten. Jeg er helt rød i ansigtet, det er vi begge to.